Jeg kører i bussemand. Og vi er i Strandby. Og derhenne er Strandby Havn. Lige derhenne er Strandby Havn. Se. Jeg filmer dig. Nu blev det så lidt. Nu kommer solen. Oh yeah. Der er solen. Og lidt længere henne, der kan I se en spejderhytte. Eller noget, hvad fanden er det? Ja. Men her er den. Måske. Den er lidt ødelagt, men den kommer snart. Oh, ja. Ja, så er vi desværre ikke færdige. Nu skal vi lige komme rundt rundkørslen og se, hvordan det er i Elling. Derhen er Fakta. Lige derhen er Fakta. Jeg kører bil. Når man har rundkørslen i Elling. Har I ikke fortalt jer, at vi kører i bus? Det ved jeg. Men det er for helvede lidt. Her er min gamle skole. Elling skole. Den er blevet lavet om på. Der er krig. Der kommer krig ind i spil. Se, han kigger. Og han kigger. Og han kigger. Hvad laver du? Ingenting. Nikolaj. Ja, nemlig film. Skal du være her? Nej. Svaret var første gang. Nu holder vi lige stille. Er det din dagbog, du har der? Nej, jeg skal ikke slutte. Hvad fanden nu?
går der en gammel mand. Og jeg ved ikke lige, hvad det er, men... Det er min storebror.